så, Spider-Man? Gider du gerne... hvad hedder det nu, det her igen? Det hedder Guf. Okay. Gider du gerne have guffi eller krømmel? Og så siger jeg, gider du gerne have guffi eller krømmel med? Og så siger jeg, hvis jeg siger krømmel med, så tager jeg guf og krømmel. Så har jeg den her store ske. Nu starter det! Nej, nu venter du lige lidt. Ikke også? Fordi nu kommer far med kagen. Er I klar til at synge fødselsdagssang? Ja. Hvad er det for en, vi skal synge? Den der med instrumenterne, som vi gjorde. Okay, hvad for nogle instrumenter skal vi have? Den der med trommen og Trommen? rockguitar. Og rockguitar. Alright. Er I klar alle sammen til at synge så? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bliver jeg. Så synger vi. Louis har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Louis har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Var det ikke trommer? Var det ikke trommer, vi skulle spille? Nej, prøv at se her. Sådan her. La la. Nej, lad os gøre den her fødselsdag. La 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 la. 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 Hvad kan du dig? Woohoo! Hvad kan du dig? Make a wish. Jeg må også svømme. Nej, du har 3 kærester. Nej, han havde 3 kærester. Han havde 3 kærester. Jeg skulle være med til det der. Nej. Okay, nu går det med. Dad! Nu vil jeg gerne have skæld. Nej. Så tager du